Ryan. Das ist ja auch gut. Okay, warte. Ja, gut, genau. Das war auch schnell. Pull over, Ben. Hvor skal du hen i dag, Jim? Hvad sker der derhenne? Hvad siger du? Jeg skal finde påskeæg. Okay. Hvordan finder man påskeæg? Hvad? Hvordan finder man påskeæg? Ude i haven. Hvor ligger de henne, for eksempel? Nede i bussen. Okay. Jeg har sagt, det skal være nogle svære steder. Okay. Okay. Hej. Hej. Tak, hvad laver du?